Det er ikke godt. Og Karoline Larsen. Det er godt. Hej alle sammen. I dag der skal vi lave Jensens fristelse, som der er en form for kartoffelgratin med ansjoser. Det er en meget traditionel svensk ret, og man spiser det ofte til jul, hvor det er en del af det store koldbord. Herhenne starter vi med at skære kartofler, så de er i lillefinger tykke skiver ting. Og imens, der starter jeg begynder at smøre det her fad med en masse smør. Det smager dejligt. Man kan altid bruge masser af smør. Ligesom med gaffatape. Hey. Kom ud. Ja. Ja, det er Chris. Nu bliver det godt. Ja. Vi skal skære 400 gram simpelthen, så der er noget på gang. Ja. Og den her, den er ligesom ikke rigtig samarbejde. Må I tænke. Prøv at bruge noget, der ikke suger fedtet. Det er ikke sjovt. Men vi har den ret skidt. Ja, Der er den smuk smurt her, og ej, hvor fint. Der er fine kartofler her. Ja. Frida. Ja, det ligner bare sådan lidt pomfritter. Det skal du også skære. Og imens der, så skal jeg så har hakke det her lille fine skallerløg. Jeg skal lige vaske med smøret mine fingre. Det er altid godt at vaske hænder, når man er i køkkenet. Fordi ellers så er der mange bakterier. Så får den lidt sjov Det er syre, det kan vi ikke have, vel? Nej, og så kan vi ikke spise. Okay, det her løg skal bare hakkes sådan ret fint. Og mad er jo dejligt. Men så skal jeg finde på mig. Hvor fint skal vi have den først her? Hvad? Det skal være sådan nogle strimler, ikke? I vores. Ej, de er jo rimelig hakket. Jeg gider ikke sådan nogle klamme ting i munden. Hvis den er tør. Ja. Nej, ikke løg. Den er så gavet. Nu kan vi tage en anden. Her er vores arbejder stærkt koncentreret. Vi har hakket diverse grøntsager. Og Ja, kartoflen er en grøntsag. Nej, det er en rød frugt. Shit. så lader vi noget nyt i dag. Og det er jo også en form for grøntsag. Ja, Men det er faktisk en meget kendt ret, det her. det er i Sverige. Ja, det er en rigtig kendt ret i Sverige, som vi gerne vil prøve. Og selvom der er sådan nogle lidt ulækre ansjoser i, så bliver det forhåbentlig lækkert. Ja. Du kan sige, at det har en meget interessant lugt, ikke så? Derfra der kan vi i hvert fald, og jeg er også ved at græde, mand. Det er løgn, det er det. Shit, det går lige i øjnene, mand. Er det fint? Oui. Ja. Okay, Ellers så skal jeg har vi se fingre fået af. hakket nogle kartofler her. Og vi skal simpelthen lægge det i lage her. Så er det skifte? Og jeg ved faktisk ikke helt. Med kartoflerne? Nej, det er nok. Jo, det tror jeg også, der. Okay, så lægger vi simpelthen kartofler hernede i bunden. Og så også lidt løg på. Ja, og kartofler. Og nogle ansjoser. Kartofler. Og noget mere løg. Og nogle flere kartofler. Og nogle ansjoser. Så de er ikke så gode at røre, hvis nogen. Kan du bare tage en gaffel? Nej. Det er ikke sjovt. Men mine øjne. Nu er jeg til lys, jeg kommer. Jeg synes, det ser dejligt ud. Jeg ved ikke, om I har smagt ansjoser før, men jeg har på min Netflix, de smager rigtig grimt. Det er bare sådan den der hele fisketing, ikke? Så. Og så drysser vi her på toppen med noget salt og peber. Jeg er lidt gæstrig. Og lidt peber. Fluden sætter hældes over. Ikke det hele, kun halvdelen. Okay. Hvor meget halvdelen? Det er en. Og sådan cirka. Også lidt herude, tror jeg. Så.
tror jeg, det er fint. Karo kan godt lide med. Og så skal vi have nogle smørklæder Ja, jeg tager på toppen her. Det bliver dejligt. Hvad gør næserød? Så det kan give sådan lidt smag. Det er sådan dejlig smør. Smør dejligt. Jeg ved ikke, det står helt lidt i stedet. Ej, det smelter. Hvad var det? En ting. En legeting. En legeting. Der faldt. Nå, men her har vi Jensens fristelse, som skal i ovnen. Og nu er ovnen så oppe, og så skal den have et låg af syltepapir på, for ikke at blive alt for brændt på toppen. Skal vi finde ud af det her? Ja. Hvor kan den? Her bare. Så. Ja. Og så skulle vi den i ovnen, der forvarmer til 200 grader. 40 minutter senere. Så, og nu er der gået 40 minutter, og så skal vi så have den her ud, og have, stanionen af. Den er varm, skal den. Hvor er der henne? Toppen. Altså, den skal... Og så skal den jo så... efter de 40 minutter her, så skal vi tage den ud, og det her skal vi fjerne. Og så skal den have 30 minutter til. Til 200 grader. Til 200 grader, indtil kartoflerne er helt gyldne. Og de dejlige nødder. Ja. Bare stop nu, tror jeg. Ja. 30 minutter senere. Nu er det så tid til, at vi skal have vores... Ret ud. ret ud, ja. Igen på den ret. Altså, det er virkelig dejligt. Se, hvor flot den er blevet. Og den spises rigtigt med rugbrød og syltet rødbede hedder det, og snaps og øl. Men eftersom vi er jo den alkoholiske lavalder, så må vi nøjes med cola. Det var synd. Men så vil vi simpelthen, når den er kølet af, tror jeg, så skal vi så til at spise. Og smage på sagerne. Og smage på den, ja. Smager på sagerne. Tør vi? Jeg har smagt som kartoffel. Det har en meget speciel lugt. Er det den sjovt, eller? Altså, kartoflen smager okay, men... Jeg synes, den er godt. Men man kan godt smage det. Jo, så det. Det er meget varmt. Det er varmt. Sjovt nok. Men det smager godt, jeg synes Jeg kan godt lide det, det smager godt. Vi kan lige smage på rugbrød. Prøv at smage rugbrød. Det smager bare smager godt. Ej, hvor dårligt det var jeg. Det smager godt, så. Okay. Ved I, hvorfor det hedder Jensens fristelse? Ja, altså, nu må jeg godt lidt tykke munden. Selvfølgelig. Ikke. Altså, der er faktisk 2 forskellige forklaringer på, hvordan retten har fået det her navn. Og den ene, den mener, at retten er opkaldt efter operasanger, der hedder Per Adolf Piet Jensson. Han levede i år 1844 til år 1889. Og han var kendt for at tilbyde sine gæster sådan en blanding af den her ansjosgratin og snaps og øl. Og det var så derfor, at der aldrig blev døbt Jensens fristelse. Men navnet var ikke almindeligt kendt før, cirka 40 år efter hans død. Altså, der er også en anden teori om, at retten har fået sit navn efter en film, som gik i biografen på samme tid, der hed Jensens fristelse. Og den gik i biografen i 1928. Og retten menes at stamme fra Stockholm. Jeg er bare sulten på det. Det er også fordi, det smager godt, ikke også, Karo? Jo, det smager rigtig godt. Lav det derhjemme. Hvis I vil have opskriften og lave den hjemme, så skal I gå ind på theplanet.dk/rule/the/rule. Og I kan se, På hjemmesiden kan I også finde den her video, vi har lavet. og I kan også bare læse